Inden vi starter den video, vil jeg gerne lige sige tak for alt det støtte, jeg har fået på YouTube. Jeg er sgu tilfreds. Sorry, at jeg ikke har recordet i så lang tid, men ja, det er simpelthen fordi, det har jeg åbenbart bare ikke. Skal vi ikke bare komme i gang med videoen? Så, yeah. Men det vi skal lave i dag, det er at vi skal spille noget, det er at vi skal spille noget Bed Wars 4. Og det er sorry for min stemme. Og det er simpelthen fordi at i dag skal vi spille noget Bed Wars 4 v4. Why not? Like, I like Bed Wars. I like the way you do this. Man. Oh shit. No. Yeah. Jeg blev trollet. Lad mig alarm. Men jeg prøver at produce noget content for jer. Så, ja. Som sagt, jeg er ikke den lilleste til Minecraft, så det bliver nok ikke sådan like sygt content. But we will try. Yes, we will try. Hvad har vi her? I kan godt være, I tænker, wow, hvad freak laver han? Altså, hvorfor køber han allerede et Iron Sword der? Det er simpelthen fordi, jeg rusher off start altid. Just why not? Altså, I like it. Og nu ved jeg godt, at jeg bare nok spilder tingene, som jeg nok tænker, men det er ikke sådan, jeg tænker på det. Det er sådan her, jeg har fundet 27 runder der. Nej, det er ikke en flash, fordi det er ikke rigtig mange, og så 317 kills, men det er ikke så mange i forhold til, hvad når I har. I er jo nok fucking god til Bed Wars. Og hvis I ikke er, så synes jeg stadig, I er. Sorry, hvis det er det, finder jeg, at jeg siger, at jeg er stral, hvis det er, at jeg er bedre end der, men i min bog er der ikke noget, der hedder at være bedre end en, så. Sorry, mate. Ja, det var med vilje det der, på grund af, at jeg skulle lige tilbage til min base, så I ved det. Og det var faktisk... og det var faktisk med vilje. Som, ja. Ja, det var med vilje, fordi at... Okay, det var ikke freaking med vilje. Jeg faldt ned i voiden, og jeg blev faktisk meget deprimeret, så lad mig nævne det, seriøst. Lad nu være. Oh my god, hvor er jeg syg. I am crazy. What the fuck? Hey, hvor er jeg risker min emeralder? Det er green er kanskje okay. Okay, det er mit hurtigste Bed Wars vind nogensinde.